Velkommen til en lille smagning og præsentation af vores 2020 rødvine. Fire vine, vi er super stolte og meget spændte omkring os. Fire meget forskellige rødvine, men igen vores allerførste rigtige rødvine. Når jeg siger rigtige, så lavede vi jo en lille lillebror eller en testballon i 2019, som nogle af jer måske har smagt. Men det var egentlig ikke meningen, den overhovedet skulle sendes ud. Men nogle af jer har været heldige til at smage den, og jeg håber, at dem af jer, der allerede har smagt 2020, og også tidligere smagt 19, kan mærke, at der er sket et kæmpe, kæmpe, kæmpe spring i kvalitet, og noget, der kommer til at fortsætte med at ske, kun i den samme retning opad. Vi har fire forskellige rødvine her fra 2020, fra sidste år, og de er forskellige på flere forskellige måder. Lidt dobbelt konfetti, men ikke desto mindre, så har vi to rødvine herovre. De to, som vi kalder dem lettere rødvine, som er friske, som kører lidt mere på frugten, som er imødekommende. Vi har Tage, og vi har Santa Magdalena. Det er begge to blends, det vil sige, at de er blandet af flere forskellige druesorter. Jeg går ind i dem en efter en bagefter i detaljer. Og herovre på min højre hånd, der har vi vores to monovarietale rødvine. Sagt på lidt nemmere og forståeligt sprog, en vin, som er monovarietal og lavet på en enkelt druesort. Vi har Randa, og vi har Sarratetta. Så lad os komme i gang med det. God fornøjelse. Hej.